Hej, jeg hedder Stig Thorstensen, og jeg åbner en spritny kaffe- og vinbar ude i Ørestad i midten af maj. Det er, som I kan se, stadig fuld sving med at blive lavet. Det, som der kommer til at ske derude, det er, at jeg kommer til at servere en masse lækker kaffe, te, juice, lidt morgenmad i morgentimerne. Det kan være for dig, der virkelig bare skal skynde dig ned til metroen. Det kan også være for dem, der gerne vil have en rolig morgen med lidt rolig musik og lidt grød, så man kan sidde og spise. Og så i løbet af dagen, og især eftermiddag og aften, så laver vi det stille og roligt om, så det bliver en vinbar og vinbutik, hvor at du kan komme ind, få et glas eller en flaske med kæreste og venner, eller at du måske bare skal sidde og hygge dig og være lidt sammen med os. Jeg vil have en masse vin derinde, og særlig fokus for mig, det er det, der hedder orangevin, som er en afart af hvidvin. Men vi vil selvfølgelig også køre rødvin, hvidvin, vi vil køre rosé og bobler. Og du kan altid komme og spørge mig, hvis der er noget, du vil have. Jeg er uddannet sommelier. Derudover, jamen, så vil jeg rigtig gerne have, at den her vin- og kaffebar, det bliver det lokale sted ude i Ørestad. Der er ikke noget lignende på nuværende tidspunkt, og det som beboer, som jeg selv er, så har jeg virkelig tænkt over det, og det som jeg gerne vil gøre, jamen det er, at jeg vil sørge for, at det her det bliver stedet, hvor man mødes, hvor man griner, hvor man møder nye venner, men også hvor der kommer til at være events, som er lukket for lige præcis dem, der bor her, så vi virkelig kan komme hinanden ved og sørge for, at når man går hen og skal have et glas vin, jamen så sker det hos Thorstensens, og det vil jeg rigtig gerne sørge for, at det bliver sammen med dig.